Velkommen til koncert. Hvor er det dejligt, I er. Vi skal nemlig lave en helt særlig koncert for jer. Det er med noget fantastisk musik, der er kendt i hele verden. I mindst skal vi jo høre musik på det her fantastiske instrument. Sådan kan den se ud. Den har et lille hul hernede. Den skal have luft, ellers kan den ikke sige noget. Den kan sige den her tone. Og kun den tone, det vil sige, at man skal have rigtig mange piber for at få en masse forskellige lyde. Jeg vil lige vise jer en gang, hvad for nogle lyde man kan have, for eksempel et orgel. Nu har de været så flinke at sætte sådan et billede op af orgelet, hvordan det ser ud. Man kan kun se nogle af piber, der er rigtig mange inde bagved. Der kan for eksempel være trompeter, som vil spilles på den første række her. Det kan lyde sådan her. Fløjter i orlet. Måske heroppe på den anden række tangenter. Der er nogle piber, der er meget, meget små. Det er dem, der har de højeste toner. For eksempel heroppe på tredje manuel. Det er ikke nemt at synge melodi efter dem, men de er meget lyse. Så har vi sådan en af de enormt store, de er meget højere end mig. Og det er nogle af dem, man for eksempel spiller med fødderne. Og det er noget af det sjove ved at spille over, det er, at man får lov at spille med fødderne også. Den er super høj, den der dybe, dybe, dybe tone. Så skal vi have noget rigtig dejligt musik i dag. Nu skal I bare tage roligt, fordi det er ikke normalt. Det skal ikke spille selv. Hallo? Hej. Anne? Anne? Ja? Hej. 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 Hvor er du henne? Jeg er oppe i ovnen. Ej, sejt. Er du ikke i ovnen? Alle de her piber. Hold da op. Det er jo nogle af dem, vi ikke kan se, når vi står her. Men det er simpelthen inde i ovnen. Ja. Ej, hvor er der mange. Har du talt, hvor mange der er? Ja, jeg gik i gang, men der er faktisk næsten over 5.000 piber, okay. Så jeg gav lidt op. Ja, det er så okay. Ja. Jeg kan se, at der er nogle af de der store, nogle de er faktisk meget høje. Ja, de er ret høje. Det er flot. Kan du ikke vise os lidt rundt? Jo, bare kom med. Der er en masse rum heroppe, faktisk. Som I kan se, så der er en trappe op til endnu et rum, hvor der er. Og det hele det er fyldt med piber. Der er rigtig mange piber. Som sagt, det er over 5.000 stykker. Det er rigtig spændende. Det ser helt vildt ud. Og så jeg noget mærkeligt før, faktisk. Jeg synes, jeg så nogle dyr, der øvede sig i at danse. Ej, det er altså ikke normalt. Der plejer ikke at være dyr inde i orlet. Er det stadigvæk? Nej, de løb ret hurtigt, da de så mig. Lynhurtigt, faktisk. Nå, okay. Og det var ærgerligt. Men kunne du ikke danse herned, så vi kan komme i gang med noget god musik? Jo, det gør jeg. Vi ses. Ja. Aarhus Ballet Akademi og Jens Minde Efterskole har lavet rigtig flotte videoer. Fra julestuen i det kolde Rusland skal vi nu til Frankrig.
hvor der er en komponist, Camille Saint-Saëns, der har skrevet andet eventyr. Det er om en masse dyr. Han lavede sådan en lille joke, faktisk. Han lavede sådan en masse stykker musik, og alle stykkerne skulle beskrive forskellige dyr. Og vi har sådan lidt en idé om, at I skal prøve at gætte, hvad det er for nogle dyr. Det er så svært. Jeg tror godt, at vi har vejen ved, når vi begynder at spille.